Når man skulle lukke den der boks, så giver det sig Eller hvis selv. du kan komme i 10. level, så giver jeg dig 50 kroner. Men du må ikke se, hvordan man gør. Ja, okay, jeg tror, vi kan klare det. Prøv at se, du gør sådan her, du skal bare styre den med musen. Og du må ikke ramme det sorte. Hvad handler der om? Du skal bare få den op i det røde felt. Du må ramme det Hvad skal jeg sorte. for op i rødt felt? Prøv at se her. Den der blå prik, og du må ikke ramme det sorte. Med den Så der. er det over. bare tryk Nej, play. Du må ikke Du må ramme det ikke sorte. ramme det sorte. Tænk på, Jeg må ikke komme derud. Nej, du skal føre den op til Jeg det skal der. føre den op til røde. level. der. Hvad foregår herinde? Nå, sjovt. Der er ingen, der finder her, vel? nej, Det er helt vildt Ja, sejt, ja, hvis ja. du kan få den. i tøjet. Jeg kan gå i baglås. Ja, nej, den er bare lige på vej. Nej. Og så skal du så. Ja. Du har god tid. Er det på sekunder eller sådan noget? Nej, det er det ikke. Det handler bare om at klare, fordi vi andre, vi kunne ikke komme videre end level 3. Det godeste. Så er der noget en opgave, jeg er på, kan jeg høre. Ja. Ja. Level 3, det er den sværeste. Det er seriøst svært. Er der så nogle skjulte... Nej, det er der ikke. Der nede i det der tyndfelt skal du passe på. Ja, der kan jeg godt se, der skal jeg være Nå, må man ikke ramme meget... kanterne? Nej, det må man ikke. Man skal helt ned til det røde først her. Det vil man. Nå. Hvad er du for? Hvad er det? Hvad er du for? Er du god? Det er god. Sådan. Rigtig svært det der derovre. Men så skal du bare løbe. Stille og roligt. Du har god tid. Ned. Den er tynd, den der. Ja, det er svært for mig. Det er seriøst svært. Det er bare... Så er det med højre hånd, ja, ellers venstre hånd. Du kan lige se, om du kan. Du var rigtig rolig der.